I bilag 1, der har vi varesalg på kredit, og vi har krediteret 945 i varesalg, og det har vi udlignet ved at debitere 945 i tilgodehavende fra salg. Og vi har sat det i tilgodehavende fra salg, fordi det er solgte varer, som der ikke er blevet modtaget penge fra endnu. Og i bilag 2 er det køb af rengøringsmaterialer på kredit. I bilag 2 har vi krediteret 140 i leverandører af varer og tjenesteydelser, og debiteret 140 i varelager. Bilag 3, det er indbetalinger fra kunder, hvor beløb er overført til kassekredit, og vi har krediteret 810 i tilgodehavende fra salg, og dem har vi debiteret i kassekredit, og det er en passiv, og det er derfor, det er debiteret. Det her. Yes. I bilag 6 er det annoncer af lokalavisen, der er betalt via overførsel fra kassekreditten. Der har vi krediteret 24 i kassekredit og debiteret i salgsfremmende omkostninger, fordi det er en reklame. Ja, og bilag 10 har vi hævet, eller der står hævet kassekredit til privatforbrug, og vi har krediteret 180 i kassekredit og debiteret det samme beløb i privatforbrug. Ja. Og i bilag 12 er det afskrivninger på biler. Der har vi krediteret 50 kroner på, eller 50 på akkumulerede afskrivninger på biler, og debiteret på afskrivning på biler. Ja. Yeah.